Hjertelig velkommen til en ny Journeyman Part 2, kalder den Jeg har haft en journeyman i den her øh, Det her version af Football Manager Men nu har jeg simpelthen valgt At starte en ny øh, Med lidt udvidet øh, Liga Europæiske liga øh, Som Som jeg vælger at tænke Jeg, jeg synes Vi trækker til en ny journeyman, det kører opmærksom mærke på mig selv hvis vi lige prøver at se på, hvem, hvad for nogle lande vi har, det tjekker vi først. Det var ikke der. Øhm, der. Jeg har valgt at hente en øh, udvidet version af ligerne. Det vil sige nogle lande, som vi ikke er vant til at have med. jeg har for eksempel valgt Albanien, Andorra, Azerbaijan, Belgien, Bosnien-Herzegovina, Bulgarien, Kypern, Danmark, Estland, Finland, Færøerne, Georgien, Gibraltar, Grækenland, Holland, Hviderusland, Irland, Island, Island, Israel, Kazakhstan, Kosovo, Kroatien, Letland, Litauen, Luxembourg, Malta, Moldova, Montenegro, Nordjylland, Republiken Nordmakedonien, Norge, Polen, Rumænien, Rusland, San Marino, Schweiz, Serbien, Skotland, Slovakiet, Slovenien, Sverige, Tyrkiet, Tyrkiet, Ukraine, Ungarn og Wales og Østrig. Og det der sådan er, er, lidt målet med den her, den her nye journeyman, det er, at jeg vil gerne have, at I skal være lidt mere deltagende i det her. I skal være med til at vælge, hvilke klubber vi skal til. Og øhm, vi kan bare tage det sådan, jeg har tre bud lige nu. Tre bud, som jeg, som det bliver nogle af dem, jeg går efter. Øhm, den ene, det er det, der hedder U Unio Esportiva Santa Coloma. Og øhm, det er en klub i den andorianske bedste liga, øh, som faktisk er, skal I se, spået til at være en, hvad hedder den, 6. plads i, nej det er jo ikke en 6. plads, en 5. plads, undskyld, en 5. plads i ligaen, øh, og dem har jeg på hånden lige nu, jeg kan sige ja til, som jeg vil. Øh, det er ikke en liga, som tager ret lang tid at spille, ser det ud til. Der spilles ikke ret mange kampe. Det er en liga, hvor vi spiller... Nu skal de prøve at se regler. Øh, Ligaen deles efter 14 kampe, og så får man et mesterskabsslutspil, og vi ender på 20 kampe i alt. Øh, og det, der er meningen med den her journeyman, det er jo, at vi skal... Det bliver en weekend journeyman. Lad os kalde det Altså, der kommer nye afsnit op lørdag og søndag. Øh, I dag kommer der så et afsnit op fredag, fordi vi skal ligesom i gang. Jeg vil gerne i gang med den her journeyman. Og det vil sige, at øh, vi spiller et halvt år ad gangen, før der kommer nye videoer. cirka. Måske lidt mere. Det kan godt være, at jeg spiller hele sæsonen. Det, det er lidt forskelligt. Øhm, og så vil jeg gerne have, at I skal være med til at afgøre, hvad, hvad, hvad er det næste skridt i min karriere. Men i hvert fald den bedste andorianske række øh, i øh, i den her klub, der hedder UE Unio Esportiva Santa Coloma. Og det er det første bud på en ny klub. Det næste bud, det er Sløjvøj. Vi har ret fra den tredje bedste tjekkiske række. Øhm, en spændende klub lige modbart, vil jeg sige. Øhm, en liga, hvor der er rigtig mange kampe. Øhm, 34 kampe faktisk. Nogle udmærkede regler, nogle spændende regler at spille efter. Um, hvis vi vælger den her klub Så er vi spået til at ende som nummer 7 Det vil sige at vi er faktisk ikke nedrykket hold Kan jeg se um, Det kunne være en interessant udfordring At få um, Jeg har lejet mange spillere Kan jeg også se Så det, det er også sådan noget man skal bygge et helt nyt hold op Det sidste og tredje bud Det er i Wales Goethe AFC Gwent som spiller i den, jeg tror det er den tredje bedste, den tredje bedste, tredje bedste valisiske række. Så her er vi rigtig rigtig langt nede. <coughs> og det er en lidt halv klub en semi professionel klub, hvor mod Slavoj er en, skal se hvad er de, det er også en semi professionel klub og Santa Col Coloma er en semi-professionel klub også. Det er de tre valgmuligheder, vi har. Jeg har lagt en afstemning ned i. Det står nede i beskrivelsen. Øh, en afstemning omkring hvad folk skal vi vælge. Øh, og det vil jeg gerne have, I tager til så snart som muligt, så vi kan komme videre. Så jeg kan jeg begynde at lave første afsnit, der skulle være klar lørdag øh, den 13. om aftenen forhåbentlig. Øh, så jeg håber, I vil være med til at afstemme, eller bestemme, hvor skal vi hen i verden? Skal vi til Andorra, Tjekkiet eller Wales? Jeg har min egen favorit, og jeg siger ikke, om det er. Øhm, jeg, har, jeg, har en, jeg, har, en, lille favorit. Øhm, så jeg håber, I øh, synes det samme som mig. Det vil selvfølgelig være fedest for mig. Men det er også ligesom, lige så meget for, hvad I gerne vil se, som ser. Øhm, så ja, velkommen til en ny German part 2, som jeg kalder part 2. Øhm, og det er det jo første afsnit, og det bliver lige sådan en afstemningsafsnit, og hvor vi lige kigger på, hvad for en klubber vi kan vælge. Det vil være sådan, at de her weekendafsnit, det bliver lidt længere end normalt, det vil sige, at der kommer nogle flere oplysninger, der kommer nogle flere, måske vi ser en eller tre kampe, for eksempel, op til tre kampe, for eksempel. Øhm, det vil også være, hvor vi går lidt med ind i spillerne, og ser på, hvad kan, det, hvad kan det, hvad kan det ikke, og sådan, det bliver lidt mere udvidet. Og det er klart, at vi spiller en halv sæson gang, så der er også meget, vi skal følge op på. Øhm, men det er for at følge lidt med i min journeyman, for jeg, jeg, elsker at lave en journeyman. Jeg synes, den sidste, jeg havde, var rigtig fed. Jeg synes bare, måske det gik for hurtigt frem. Jeg kom lidt for hurtigt til en topklub, og det var ikke lige det, der var, var meningen. Men jeg håber, at I vil følge med, og stemme i afstemningen, som er nedenunder. under, der er et link til den. Og så håber jeg, at, øhm, at det i morgen aften, at vi er klar til, til det første reelle afsnit øhm, af den nye The Journeyman. Så velkommen til, og forhåbentlig en ny klub i morgen. Giver det godt. Hej hej.